Jo, så sidder man her, og klokken er snart 9, og jeg har absolut ikke filmet en skid i dag. Det tror jeg er allerførste gang i hele min daily vlogging karriere, kan man sige, at jeg har slet ikke filmet noget hele dagen. Jeg har bare slet ikke haft overskud, jeg har slet ikke haft lysten til det. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der er sket der. Det håber jeg ikke bliver til en realitet, det tror jeg ikke, fordi jeg elsker daily vlogge. Jeg har bare slet ikke haft noget overskud i dag. Det er fordi, den her periode her er bare sindssygt træt hele tiden. Men altså, jeg har været i skole, og så er jeg kommet hjem, og så har lige spist noget frokost, og så er jeg sovet, og så... Ja, så er det nu. Jeg sov måske lige lidt for længe, det er lidt noget dumt. Men jeg kunne simpelthen, altså jeg sad også og fandt halvt meget søvn i stolen, så jeg kunne simpelthen ikke holde mig vågen. Men nu skal jeg jo så have fundet på noget indhold. Jeg ved godt, det bliver en forfærdelig vlog, måske en af de værste, jeg har lavet. Men jeg tænker, totalt kliché, vi tager bare nogle spørgsmål i dag. Fordi det synes jeg faktisk er lidt tid, siden vi har gjort det. Så jeg kigger bare lige nogle spørgsmål igennem, og så svarer vi på dem. Og jeg kan lige svare på det første spørgsmål allerede nu, fordi jeg annoncerede i går, at på fredag, der vil jeg lave en drunk stream, altså en druk stream på min YouTube, hvor jeg vil livestreame det, hvor jeg drikker mig selv stiv sammen med Halberg-grenen, Halpik-grenen, Hallenberg, ja, hvad han nu hedder, og så Fedrik Stotts. Vi skal over til Lolland, eller over på Lolland, hvor der var rigtig, rigtig mange, der spurgte, fordi der var mange fra Lolland, hvorhenne, og kan vi mødes, og så videre. Han bor i Nakskov, og så gider jeg ikke at sige, men jeg kommer ikke til at sige hans adresse. Men I må bare se, om I kan finde mig. I må spotte, vente alle steder. Jeg kender ikke Nakskov, men altså, hvis vi møder mig, så må I selvfølgelig gerne komme over. No problemos. Men jeg kommer bare til at være i Nakskov, så hvis I er heldige at se mig, så kommer I bare over. Super duper. Men jeg tænker bare, at vi skal tage nogle spørgsmål nu. Vi har det første for Rasmus Nielsen. Må vi ikke se din familie? Altså, det ved jeg ikke. Måske på et eller andet tidspunkt, hvis jeg kan få overtalt ind og være med i videoen, men jeg synes, jeg er sgu ikke meget for det. Jeg har fortalt dem om YouTube og så videre. De ved godt, at jeg laver YouTube og hvor stort det er og så videre. Men måske på et eller andet tidspunkt, så kan det godt være, at der lige kommer noget med enten min bror eller min mor eller så videre. Måske min far også. I don't know. Det må vi se. Så der er en her, der spørger, om det kommer til at blive på min kanal, jeg kommer til at livestream, og ja, selvfølgelig. Jeg mener, man kan lave sådan, hvor man laver sådan en begivenhed, hvor det kommer øverst i feedet, hvor der står, hvornår jeg vil begynde, og så videre. Jeg kommer ikke til at lave sådan en annonce, men I ved, det er fredag kl. 8. Nu har jeg sagt det 2 gange, og til jer nye, der ikke vidste, så ja, så ved I også det. Super duper. Der er også en, der skriver, hvordan det ser ud med hensyn til min computer. Hvis nogen af jer ikke ved det, så min computer går i stykker, eller min motherboard højst sandsynligt er gået i stykker, og det er gammel at blive repareret. Og jeg har skrevet til ham i dag, ham det, der har styr på det der med reparation, og så forhåbentlig får jeg svar i morgen på, hvad der sker med den. Om jeg skal købe en nyt selv, eller hvad der sker. Så inden for den næste uge kan jeg forestille mig, at jeg har min computer, og det bliver bare så godt, for jeg savner fandme med at se 4K. Altså jeg synes bare, at mine timelapses, de ser ikke lige så godt ud, fordi det bliver, selvom det bliver downscaled til 1080, så synes jeg stadig, det ser, det ligner ikke det samme, så jeg glæder mig fandme til at kunne få lov til at uploade i 4K. Der er også en, der spørger, hvor høj jeg er, det er faktisk blevet efterspurgt sådan noget meget her på det sidste. Jeg er 1,83-84 cirka, så jeg er sådan semi okay høj. Vi har altså et spørgsmål her fra Hussein Ali, tror jeg det skal udtales. Han spørger, kan du ikke snart lave noget mere mad med Futte? Og til jer nye, så var det en serie, jeg lavede før jeg dailyvloggede, så lavede jeg en serie, der hedder Mad med Futte. Måske mange af jer kender det, fordi en af de mest populære videoer er Mad med Futte. Det er basically bare, hvor jeg laver noget mad. Og jo, jeg skal lige finde ud af, hvad fanden jeg skal lave. Og måske skal jeg have en anden YouTuber med, det må vi lige finde ud af. Men jo, det skal nok. Jeg vil prøve at se, om jeg lige kan få bikset et eller andet sammen snart, fordi det er super sjovt at lave, og det er super populært. Så det må jeg lige skrive bag øret, og så lige finde ud af, hvad fanden jeg skal lave. Og så har vi også et spørgsmål her fra Bertram. Er du inspireret af Casey Neistat? mand, hvor jeg dog elsker det spørgsmål. Der er rigtig, rigtig mange, der får det spørgsmål, som er vlogger, og laver sådan noget lidt eller altså bare vlogging og så videre, og jamen altså, prøv at høre. Casey Neistat er jo legenden, kongen inden for vlogging. Og jeg vil mene, at han har stort set lavet alle former for vinkler, teknikker, alt sådan noget der. Så hvis man bare laver et eller andet, så har han lavet det. Og så kopierer man jo nærmest Casey Neistat. Jeg vil ikke sige det, men ja, jeg vil sige, at jeg er inspireret af ham. Jeg er meget fascineret af den måde, han redigerer på, den måde, han klipper på. Jeg vil ikke sige, at jeg direkte kopierer, men jeg tager bare en lille smule inspiration, og så gør det til mit eget. Men altså, der er mange, der også skriver, at du kopierer Casey Neistat. Ja,
Det er klart, når manden har lavet fucking alt, han har lavet alt, altså han har lavet alle former for vlogging og alle former for vinkler og måder at klippe til, og jamen altså noget der, han er jo fuldstændig vanvittig. Så det er lidt svært at finde på noget nyt. Så ja, yeah, man kan godt sige, at jeg er inspireret af Casey Neistat. Og jeg tænker, vi tager det sidste spørgsmål nu, det er fra Mathias Kofod. Uploader du livestreamen som en video efterfølgende? Kan ikke se den fredag aften, desværre. Nej, det kommer jeg ikke til, fordi at jeg ikke gider at have den ligesom uploadet på min kanal, fordi jeg vil kun have daily vlogs på min kanal lige pt. Så gider jeg ikke have, der er sådan en livestream. Det synes jeg, det kan jeg sgu ikke lide, det er OCD-agtigt. Den anden ting er, at der højst sandsynligt vil komme copyright på, så det vil sige, at måske 2/3 af videoen er der slet ikke noget lyd på, fordi at vi for eksempel bruger en sang, der er copyright på, så derfor kan jeg ikke smide den op der. Og ja, jeg synes bare, det gider jeg sgu ikke rigtigt, men det jeg tænker, jeg kommer til, det er altså i vloggen, der kommer jeg til at lave sådan en form for highlights-agtigt, hvor jeg filmer måske de sjove steder, lige snart vi begynder at blive fulde, vi bliver sådan rigtig fulde, vi vælter rundt og sådan noget der, så jeg tænker ligesom, vloggen bliver sådan en form for highlights af livestream. Beklager, at der er nogen, der ikke kan være her, men altså, det kan jeg ikke gøre så meget ved. Sidder du og filmer? Ja. Nå, jeg er ikke lige på computeren. Jo. Hvad er det? Nej. Ja, okay, folks. Min bror kom lige ind. Han skulle hjælpe med noget med computer, fordi han har fået en anden computer, som jeg også lige får fikset. Det kunne jeg ikke rigtigt. Men jeg kan ikke huske, om jeg besvarede spørgsmål, eller så må jeg sgu undskylde, at jeg ikke fik besvaret det. Og ja, så ses vi igen i morgen, folkens. Jeg prøver at se, om jeg kan få lavet et eller andet indhold i morgen. Nu må vi se, hvad restet er. Jeg kunne forestille mig, at jeg er rimelig restet. Nå, vi skal sgu ud og filme noget. Vi skal ud på stranden i morgen og filme noget. Det kan være, at I kan få filmet et eller andet der. Men ellers, så fredag, så kommer der indhold, fredag, lørdag, og søndag også, så kommer der god indhold. Så kan I glæde jer til det, for der skal vi til Lolland. Så vi ses i morgen, folkens. Undskyld for det her, har været noget værre lort, den tager jeg på mig. Så ja, vi ses i morgen. Hej!